Jeg hedder Malene Riis Sørensen, og jeg er 20 år, kommer fra Haderslev. Jeg er lige blevet student, og min plan her efter sommerferien er at flytte til Roskilde, hvor jeg vil gå på Roskilde Universitet og læse den humanistiske bachelor med fokus på journalistik og psykologi. Jeg er livredder, og jeg er freelance-model og skønhedsblogger. Og i min fritid kan jeg rigtig godt lide at træne og leve en sund livsstil og spise sundt. Jeg er et godt forbillede, fordi at jeg tager mig rigtig godt af mit helbred. Jeg går meget op i at leve sundt og have en sund livsstil. Jeg hverken ryger eller går i solarie, men går meget op sådan i at træne flere gange i ugen og spise sundt. Og så på den måde får jeg det rigtig godt, både sådan fysisk og mentalt. Jeg skal vinde den danske Miss World-titel, fordi at jeg virkelig brænder for det, og fordi jeg vil være en rigtig god repræsentant for Danmark. Jeg har troen på mig selv, og jeg har viljestyrken til at vinde, og jeg giver aldrig op. Altså, når jeg har sat mig et mål, så kæmper jeg benhårdt for at opnå det.